Så skal vi altså ud og go-karten en trehjulet go-kart, der er med et surfersejl på, så det skal være helt sjovt. Det var meningen, at vi skulle have været ude og skydive i dag, men det blev rykket. Så, vi har lige et vandstop. Og så skal vi videre og skydive klokken 3, højst sandsynligt, hvis I ikke ringer aflyset på grund af vind. Så er der slet ikke noget vind, så har du bare stille, andre gange, så er der super meget vind. Og så er det mega sjovt. Men de der store vindbuks, de kommer meget sjældent. Så det kommer til at stå meget stille, og vi kører meget, meget stille og roligt. Det er bare ikke så sjovt. Sådan da. Så blev jeg færdig med vortex karting, wind karting. Og til sidst var det faktisk ret sjovt, fordi der kom noget mere vind, og så var det muligt at køre det stærkere, og man holdt ikke så meget stille. Så det er den sidste 20 minutter, det var positivt. Så skal vi bare tilbage, han er med. Pizza! Og så ved vi ikke, om vi skal ud og skydive endnu. Det var positivt alt sammen. Det var alt sammen positivt. Vi er positive. Vi er positive. Er du klar til, at vi skal ud og skydive? Ja. Hvor klar er du? Som i min håndflade, så ved jeg klar. Skydive. Ja. Vil du også have den der? Ja, den bedste. Er du klar? Fucking klar. Ja, rigtig klar. Som Nina på spørgsmålet. Nej, ikke.
Det var sindssygt. Man nåede slet ikke at opfatte det der frifald der, fordi man så kiggede ind i kameraet der, og ens kameramand, han lavede lige der fakta, man skulle lave sådan en og sådan noget. Men da vi så først hang der i faldskærmen, så var det fuldstændig vanvittigt udsigt der, altså. Der kunne man virkelig nyde det, og der var bare fuldstændig stille. Ingen blast eller noget som helst. Så det er en experience you have to try. Førstepladsen går til. Okay. Sæt.